Det at skabe en tekop, kan man sige, måske vil jeg vurdere som meget mere krævende end at tegne et hus. Fordi hus har en meget komplekst program, og jamen, der er omgivelsen, der er en masse miljø. En tekop skal kunne egentlig bevæge sig i mange forskellige miljøer, og samtidig være nyskabende anderledes, hvis den skal kunne udkonkurrere og være et statement af design. Allerede da jeg gik på Kunstakademiet, tegnede jeg køkken, opholdsrum i en stor sammenhæng og fik meget kritik. Jeg prøvede den samme idé på en tegnestue, hvor også indehaveren kom og sagde, jamen, når min kone laver stegt til sild, så vil jeg ikke have det inde i opholdsstuen. Men jeg mener, at med moderne aftrækssystemer osv., og vi spiser ikke så mange stegt til sild, eller kippers, som er jo er måske, det kender man fra England, det der lugter aller værst, men så det ser vi ikke som noget problem overhovedet, så det fungerer, synes jeg. Dette hus, som jo i virkeligheden er også et forsøg, fordi altså køkken og soveværelse, opholdsstue, arbejdsværelser, alt er i en rummelig sammenhæng. Og det kræver selvfølgelig en vis disciplin og en vis tilvænning. Men jeg synes, at gevinsterne er meget, meget, meget større end bagdelene. Jeg holdt meget af matematik i gymnasiet, og det bekymrede mig egentlig, for jeg tænkte, det er sgu lovligt firkant, lille knud, at du kun kan lide matematik. Men så jeg bagefter fået at vide, at de pandelapper, som styrker den matematiske evne, også hører med til det innovative talent, ikke? Så jeg kan håbe på, at der er en eller anden sammenhæng. Ja. Jeg tænker da samtidig, at altså jeg kan godt være en huset på hovedet og sige, det er fandme en underlig kasse at bo i, men det tager nu ikke så lang tid. Jeg synes, jeg er mægtig fornøjet med huset og meget glad for det.